Nå, nu er det en af mine venner her. Se. Hej Jensen. Hej Jensen. Hej mu. Så jeg tager 5-6 kilo af dem, og så laver guldbitter til hunde. Alle hunde elsker dem. Kom med. Det der, det er for meget, Sally. Nu overdriver du. Det er fordi, du er meget ærlig. Mennesker er aldrig ærlig. Dengang jeg hedder hun. Fordi hun i vores kultur er svine og snavset. Jeg kom her. Hun er ligesom deres børn eller en lille familie. Så når hun bliver glad, mor eller far bliver glad, så på den måde, de bliver meget glad at sige mig. Det går jeg